Så den här videon, like, vad ska jag göra för dig? Och det är mycket för att vara med faktiskt ska. Och det är mycket lagt. Nu är det lagt sån så mycket av. Vi ska hoppa upp och hoppa ut. Och det är precis så gott. Men min vän ska lige komma med herop. Vad? Du är på vej, godt. Vad? Det måste inte vara så här. Du ser, jag kan inte hoppa med. Så kommer han. Och så snurrar den här faktiskt. Efter. Så ja. Det bliver bare sindssygt godt. Hey, skal vi snyde nu? Og så hopper vi ned, når du er klar. Men det skal ikke være så godt. Jeg skal være stadig hen og hovedet til. Jeg kan lave det. Jeg kan lave bolden. Åh, måske er det der banan i. Så jeg kan lave det. Jeg ved ikke rigtig, hvad der skal foregå deroppe. Hallo? Jeg ved det fandme ikke. Men Er I klar? 3, 2, 1. Så er det. Hele fucking lortet, mand. Vil du gerne vise os på YouTube? Vil du gerne vise os på YouTube? Hej. Hej. Altså, se på ham. Hej. Men August, den er en meget rart dreng. Nej. Jo, du er så. Måske tager vi nu på klubben lidt efter her, og den er næsten hedde plejehjem til det. Det var rigtig godt. Overhovedet ikke, for det var bedre. Men så, som sagt, så siger vi bare, vi ses alle sammen og vel, og I må meget gerne smide et like på den her video og abonnere. Tryk på den røde knap, og så vi ses. Hej!